Det er fjenden jo. Mikkel, udover at være en mandfolk og være en god dreng, der ville du nok egentlig, hvis du havde været bosat i den del af Lolland, hvor vi egentlig oprindeligt kommer fra, der ville du nok egentlig være bekendt med sangen, der går på, når Ernlev tæsker Holeby. Ja. Kommunekampen. Det var den er sgu ikke en midt 90'er. Det var da... This is solid gold. Solid gold, vi er ikke som de andre, vi er nået for os selv. Vi scorer selv, mål og brænder chancer, men vi vinder alligevel. Det er ligesom... Ja, lige præcis. Det er så meget fodbold på London. Der er meget mere til det, Mikkel. Skål! Jeg kommer for sent til talerrækken. Skål! Tillykke! Ja, tillykke.